så vil jeg prøve at lave videoen med ugens udfordring. Det er en udfordring, der kører hver uge ind på en Facebook-gruppe, der hedder Scrap a Card. We love it. Og jeg er jo ret ny i alt det her. Så derfor har det været en rigtig, rigtig god ting for mig at få sådan nogle ugentlige udfordringer, så jeg kan prøve nye teknikker af og lege med nye produkter. Den her ugens udfordring, det er simpelthen bare et kort med et landskab. Og jeg havde sådan en sådan splat baggrund her med noget rest fra et tidligere projekt. Det er en Distress Oxid Price Ribbon farve. Overskudsfarve, der var tværet af på noget af gavlhusets papir. Det er sådan en blok, jeg havde købt for 100 ark i. Som sådan en groft tyngde karton her, som kan tåle lidt af hvert. Og jeg har ikke så mange dies og stempler og sådan noget. Så jeg skulle lige se, hvad jeg fandt, eller hvad jeg kunne finde. Og noget af det, jeg havde fundet i nogle af de her forskellige hvad hedder de? Ja tak tilbud, tror jeg det var, jeg fik det fra. En kombineret dej og stempel sæt fra Marianne Design TC0887 med et par grantræer og nogle landskabsting. Så det var det eneste, jeg sådan lige havde, hvor jeg tænkte, det her, det kunne jeg godt lave et lille landskabskort ud af. Det er jo januar, det er stadigvæk koldt, så jeg kunne bruge noget af det her vinterlige papir. Og så havde jeg også oppe i gavlhuset købt på et tidspunkt i deres outlet kasse, der roede jeg altid, når jeg forbi. Den her dej, Warm Winter Wishes, som sådan den har for sådan en cirkel omkring med noget udskåring. Men jeg synes selv, det her ornament med teksten, synes jeg er rigtig fint, at man har brug for et eller andet fokuspunkt på det. Og januar kort, det kan jo stadigvæk godt være vinterhilsen. Så har jeg også valgt at vi lave det i gavlhusets egen slimline, mini slim størrelse, som er lidt højere end den fra for eksempel Simple and Basic. Og det er jo egentlig for mere plads på kortet til de her træer her og Warm Winter Wishes. Så jeg prøvede sådan lige at tænke, okay, hvad har jeg til at lægge rester? Og hvad kan jeg så fylde på? Så hvis jeg havde brugt Simple and Basic, så ville den have været sådan lige en lille smule for kort, synes jeg, til at have plads til alt det her ekstra. Så vil jeg køre med nogle af de her træer på den ene side, og statement over til højre. Og lidt af det her stempler i baggrunden. Og jeg har tænkt mig at både stemple med en price ribbon, som bliver sådan lidt... Jeg har lavet sådan en swatch her. Den er lidt mørkere end den her, for der har den jo meget vandet ud, og det er noget rest. Så det bliver træerne eller baggrunden lidt mørkere. Eller måske i en sort. Det her, det er Versa Color Pigmenting. Sort. I dag hedder den Versa Fine Onyx Black. Den her, den er jo tilbage fra 2004, min gemmer. Men der er stadigvæk pigment i, så derfor bruger jeg den. Men den de har nu, det er, jeg mener, det hedder Versa Fine Onyx Black. Jeg har også en Archival Ink i Hickory Smoke. Hvis jeg tænker, at det vil blive lidt for mørk, enten i den blå eller den sort, til de der træer i baggrunden. Det ser jeg lidt, men det er dem, jeg havde fundet frem, og så tænkte, det er nok det svære, jeg skal bruge, hvis det er. Så det var der. Ja, så er vi som sagt på det her karton. Og jeg ved ikke, hvilken kortbase jeg vil vælge til nu, så der har jeg også fundet lidt forskellige frem. De her, de er bukket med, det er egentlig fra sådan et sæt, jeg også har købt i gavlhuset. Med forskellige nuancer i. Med noget struktur på. Og der har jeg valgt at bukke de to. Ja, den ene er sådan et mørk blågrå og en lysgrå. Og en
varm hvid, vil jeg kalde det. Som valgmulighed. Og ellers så har jeg noget mørkeblåt karton fra gemmerne. Som også kunne måske være basen. Eller et lag imellem udkort og så en kort base. Det vil jeg lige se på. Så det tager vi sådan lidt til sidst. Vil jeg lidt der. Jeg tænkte, at selve statementen her skulle være med en sø. Igen for at holde lidt i det der kølige vinter. Vinterstemnings. Den her matte sølvkarton, den er også fra den pakke her, hvor de her var med i. Og den kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Den er også dejlig nem at stanse ud. De andre her, det var en lille rest fra det her. Det ene her, det er halvdelen af sådan et folielåg for en alubakke. Så fandt jeg ud af, at det kan man jo også bare bruge, i stedet for, hvis ikke man bruger dem ud i køkkenet, så skal man ikke bare smide det ud, men det kan jeg også stanse ud i. Det er jo bare begrænset af størrelse, fordi den har været bukket på midten, men den kan jeg bruge. Og ellers så har jeg sådan en her, den har folie på begge sider, men den har en tendens til at være svær at skære ud i detaljer. Det er nemmere, hvis man bare lige skal bruge den som et som sådan et layout, rammelag. Men den er så mere spejlblank. Det er fra en fra Rema 1000, er jeg ret sikker på, at de havde sådan nogle julekartoner, samlinger, pakker. Og der mener jeg, det er det derfra. Så det kunne også være sådan en. I min gemmer fandt jeg også en sådan en metallic blå. Ja, der er meget struktur i overfladen. Det kan være sådan en, jeg engang har købt i Lidl, eller i Aldi, eller sådan noget til også igen som sådan noget kreatilbud. Den er mat her på bagsiden. Se om jeg kan ramme noget, okay. Og her er den så med noget skin i, noget metallic overflade. Så det kunne også være en mulighed. Det kunne også være, det var den, man skulle bruge til en stikken. Så vi må lige prøve at stanse lidt forskelligt ud af det. Det her, det er jo min papir. Det skubber lidt til siden. Det, jeg lige gemmer frem, det er faktisk den der. Til at svære det på. Det er jo egentlig et spørgsmål om at have en idé om et layout til det. Og placering af de elementer, man gerne vil have på kortet. Og finde ud af, hvor er ruden henne af. Hvor meget vil jeg have med? Nu det her, det passer jo meget godt, men der var lidt skyer i baggrunden. Eller, altså, det giver god mening, hvis det er noget himmel, vi har i baggrunden, og så får noget nogle ting ovenpå. De her juletræer, de har sne ovenpå. Og der har jeg faktisk tænkt mig at prøve for første gang at eksperimentere med sådan noget her, jeg har fundet i Søsterne Grene. Noget, der hedder Effect Snow. Det er jo lige en anden form for pasta. Der står, at det skal tørre i 1-2 timer, så det er det sidste, jeg lige lægger på, bare for at lege med det. Så det bliver også prøve at se, om det kan du. Ja, enhver form for pasta, tænker jeg egentlig, vi kunne lægge på, som tørrer hvid op. Og så må jeg se, om den suger farven fra blækken op i sig, eller om den forbliver hvid. Det er sådan lidt. Det må vi se. Jeg havde også overvejet, om der måske skulle en dansk tekst på. Jeg har også enkelte danske tekster og stempeltekster. Det her, det hørte sammen med sådan en dage, hvor der står hygge på med stor, som jeg er rigtig glad for. Og der kunne man jo godt have vinterhygge som en lille tekst hernede, også bare for, at det ikke skal være på engelsk det hele. Men jeg ved ikke, om det bliver for meget på én ting. På en eller anden. Fordi de fylder jo lidt. Jeg er også på det her, det er for møg med det store træ. Og nu vil jeg gerne have de her små nogle på. Den her, den tror jeg vender lidt med at sætte. Det vigtigste var jo egentlig, at man husker at få det der opgave løst med, at vi skulle have noget dansk
det bliver lidt spændende. De her, dem har jeg ikke brugt før. Så det er også sådan helt nyt med at tage imod sværdækkerne. Og de her træer, jeg vil stands ud, dem skal jeg jo lave på noget ved siden af. Og jeg tænkte måske, hvis jeg kunne flytte lidt rundt, og jeg kunne bruge det samme ark her, så kunne det være sådan lidt lækkert. Godt lige spare på materialerne. Der er sådan lidt. Der er jeg lidt nære i med nogle ting. Også fordi jeg er ny i det her, så har jeg jo ikke cracked det hele endnu. Jeg vil gerne have alt grad, men det skal også være menig med galskaben. Men det kender I nok alle sammen. Jeg havde jo en plan om, at jeg skulle optage alle de her ugens udfordringer. For at øve mig i at lave de her videoer. Og den første, jeg lavede uge 1, der fandt jeg ud af, at hele lyden bare gik i ged. Så jeg har faktisk lidt ud med at få fat i en ny mikrofon, fordi det viste sig, at den mikrofon, jeg havde, den gjorde et eller andet med lyden, som fik det til at hakke helt vildt. Ja, så jeg har en videofilm på over 2 timer på et kort, jeg lavede, som jeg så skal have redigeret og lavet noget voiceover på. Måske lavede det til en timelapse i stedet for, fordi der, ja, det gik ikke til held. Så nu håber jeg, at den her den fungerer hele vejen igennem. Men ja, det må tiden lige vise. Hvis jeg laver det hele her lyset på, så får jeg lidt problemer. Man ser bare lidt vidt op i hjørnet, faktisk. Træerne kan jeg jo sagtens stands ud med. Og stemple ud over kant, det kan man jo altid. Jeg behøver ikke at have et hele af stemplet ned. Det er også noget af det, jeg skal til at lære. Men det er jo egentlig bare at prøve, så hvis jeg bare starter med at tage en beslutning om at placere den her stemple på den bagefter. Og hvis jeg så starter med at stemple for eksempel med, der skal være noget kontrast i, så jeg tror, at grå, den rører ud. Den vil blive for svag. Så jeg tror, jeg vil starte med at stemple den med en price ribbon. Oxid. Jeg har den også i almindelig ink. Men den synes jeg bare, jeg har ikke succes med at bruge inks direkte på stempler, hvor oxiden den ligger bedre som stempel. Nu sidder jeg bare lige og tænker, hvis den her nu bliver for lys, eller ikke bliver, som jeg gerne vil have det, og jeg gerne vil have den i sort i stedet for, om jeg så kan stemple ovenpå med den sorte bagefter, eller om oxiden vil trænge op igennem. Det er jo selvfølgelig også en test. Jeg tror stadigvæk, at vi kan starte med den der, så eventuelt den der, hvis ikke den kommer til at se ud, som jeg gerne vil. Fordi det er jo det der med, at ting, der går i baggrunden, det er jo noget, der bliver blåligt. Så derfor så ville det være fedt at holde det blå op. Og sort ville trænge meget mere tydeligt frem, hvor jeg godt kunne tænke mig, måske træerne her, de kunne godt komme i sort. Og så med de der hvide sneklatter på. Hvis jeg holder den her henover, så vil det give noget. Ja. Det tror jeg. Fordi det bliver for meget med alt det her. Også fordi jeg har den her henover. Det kan godt være, at jeg slet ikke skal have den her herover. Fordi så vil den her fylde for meget. Og der vil være for meget uro bag ved teksten. Fordi den er jo meget ornamenteret og meget krummelurer og sager. Og det er et lille kort. Ja. Okay, hvad skal jeg starte med den der? Her er noget himmel på, og det her, det kunne jeg også godt finde på at dekorere lidt med noget snesmat. Og så lag med et stort træ henover foran. Så vi ser lidt af det her tit ud i baggrunden. Måske lidt højere op, så.
Men dem vil vi i hvert fald stanse ud her ved siden af. Ja. Det tror jeg er en plan. Ja. Så. Til standsmaskinen. Nu har jeg sådan ligesom haft en idé om, hvad og min tankeproces omkring, hvad jeg ville med det. Kørt igennem. Og jeg har min big shot lige her ved siden af. Godt lige træk den her. Jeg ved ikke, om jeg kan tage den ind, så I kan se den her i webcam. Det kan jeg ikke. Jeg har den her på min IKEA rullevogn. Det er super lækkert. Jeg er super spændt på snart at få den der Big Shot Switch, fordi den her Big Shot, jeg har, det er faktisk en af min svigerindes, jeg låner. Og nu kører jeg det lige ved siden af mikrofonen, så det er spændende, hvordan det lyder her, det kommer igennem. Så. Hvis godt skal jeg nogle af de her løse ting ud, som jeg har tænkt på at have. Kan den her tægt være i den? Jeg vil egentlig gerne prøve med de forskellige, lidt af det hele, og se hvilken farve, der passede bedst. Den er den passer i nogle størrelser. Den her, det gør den her. Det er den matte sølvfarve, jeg lige tager og stanser igennem også. Så kan man altid vælge bagefter. Hvad for en, man lige synes, der passer bedst. Jeg bruger faktisk ret lang tid på at kigge layoutet igennem, og så sige, skal den sidde der? Skal det være noget andet? Og så derfor tager jeg nogle af de her nybegyndende kort bare så lang tid på. Ja, så noget, der måske ikke burde tage så lang tid, det er for en nybegynder som mig noget, der tager rigtig lang tid. Men også meget. Meget kritisk. Så mine billederne er godt slidt. Jeg har faktisk lige investeret i sådan en ny ting. Jeg ser, om jeg kan komme frem her. Sidst jeg var i gavlehuset, så købte den her rulleting her fra Sizzix til og rengøre de her, hvad hedder det, die-cuts, som har en masse små fnul og fnaller i, kan man sige. Og det er egentlig mest, fordi jeg har fået købt nogle af de der fra Crealise, de der store kvadratiske, hvad hedder det, til at layoute med, eller man kan sige lave lag, hvor den har sådan små huller hele vejen rundt i kanten. Og jeg sad med en nål og stak dem ud, og jeg var ved at blive vanvittig. Så var det her, det var jo det, der skulle ligesom virke på den. Så det var jo ret roligt. Jeg synes, den er rigtig sød. Også fordi det, ja, jeg kan godt lide de her krumme lurer. Så den går lidt til siden. Og så alt mit affald her. Jeg har ikke sådan en bordstøvsuger endnu, så det står på ønskesedlen, men ned i min lille mobile spand. Den her er jeg rigtig glad ved. Det kan jeg allerede sige, det bliver jeg glad for. På min Big Shot, der har jeg en lille magnet fast, og så har jeg sat sådan en synål på, som jeg altid lige bruger til lige at lige der små ting, der sidder i dice. Og det er jo den, jeg har siddet og brugt til at fjerne alle de der små bitte brikker hele vejen rundt tidligere. Det gør jeg ikke længere, fordi det er ikke nødvendigt. Og det er fedt. Ja. Så
skal jeg have stemplet nogle af de her træer her. Og så er det jo lidt der med nyrkene som mig. Stempler jeg først, eller die-cutter jeg dem først? Altså, jeg har sådan en stamping body. Og min fornuft siger mig, at hvis jeg venter med at køre dem ud, så har jeg noget mere papir til at bruge magneterne til at holde papiret fast med på pladen. Ja, så vi stempler først, og så die-cutter vi bagefter. Ikke alle, men nogle af værktøjerne. Mig og stempling, det er også sådan lidt noget, jeg skal lære. For eksempel det der med at embosse tekster i hvid på sort. Det er jeg bare ikke god til endnu. Men skal bare jo så. Nu vil jeg jo stemple med sort, tænker jeg. Og jeg kan jo egentlig godt lide, at der er noget af det her, som jeg kan bruge til baggrunden på de træer her. Så sidder jeg bare lige og tænker her, hvordan meget jeg får den skænd til at fylde. Godt lave nogle hernede. Det er bare at lave nogle forskellige. Så er det det der med en helt lille. Det. Clear stamps, der er noget med, at det er sådan, de er ikke altid lige nemt at få sværten til at hænge ordentligt på. Ja. Sådan der. Og jeg har sådan der med clear opad. Jeg har fået til at sidde fast. Så får jeg har plads til at folde ud. Og ja, nu sidder jeg i kameraet i vejen her for hvordan jeg viser med sværden på. Men jeg kan godt lige rykke den her over måske. Good. Så er det jo sådan set bare sværden på. Og når jeg har den i min stamping body, så er det jo, så behøver jeg ikke at trykke så hårdt, så kan jeg bare svært flere gange. De her to magneter skulle gerne holde det på plads. Good. Og havde jeg ikke mit eget hjemmelavet. Nå, se når jeg får min her. Se. Vi har jo 3D printer hjemme hos mig. Og jeg er lige begyndt at lære at tegne i 3D. Så jeg skulle selvfølgelig tegne med nogle forskellige redskaber her i forbindelse med min scrapbook. Og det her, det havde jeg jo set på noget. Man skulle have sådan et atelier med, så det er bare en simpel tegn. Print. Og så har jeg sat sådan noget, ligesom sådan noget stolefilt, bare i sådan en plade, jeg selv skår ud efter størrelsen, nedenunder. Så jeg vil bare trykke på det, fordi ellers skulle man have brugt sit arm og mase ned og alt muligt. Så. Se, hvad den siger her. Den er meget mørk. Meget, meget blå. Jeg synes, ja, den er meget blå i forhold til den her baggrund, som jeg er ret sikker på var en rest af noget price ribbon, men ja. Jeg kan jo tage fejl, den har jeg lagt noget tid i min skuff. Men det er bare den anden, den eneste anden, jeg har, det er Salvage Patina. Og den er sådan, den har lidt mere sådan tyrkisk skær over sådan den der. Men igen. Jeg prøver bag, så laver jeg dem i sort, og så ser vi, om det er bedre. Good. Jeg synes stadigvæk, der er sådan noget herinde, der ikke bliver stemplet helt. Så nu må jeg se, om jeg lige kan give lidt ekstra. Der er også de her puder her. Jeg synes, de er sådan lidt mere konkave, eller hvad sådan lidt. Måske jeg ikke lige får lagt ordentligt svært på. Men det er det, der er så fedt sådan en stamping body. Man kan bare blive en, som er tilfreds med mængden af svært på emnet. Jeg tænker, det er vist fint. Det er vist fint. Så. Og lige lukke den der. Og
så vil jeg jo egentlig også gerne have dem i sort. Bare for at se. Når jeg flytter dem og lægger dem ned, så vil de lægge noget farve på. Jeg er nok nødt til at lige rengøre dem først. Der har jeg sådan en archival ink cleaner. Det er det eneste cleaner, jeg har. Jo, så har jeg jo teknisk set også, hvad hedder det, jeg har lært, vi skal bruge. Det er vådservietter. Helt almindelige vådservietter. Og spørgsmålet, hvilken skuff de har brød ned i. Det var nummer to skuff. Jeg er lidt spændt på her bagefter, hvor meget det her lyd her, der går ind i videoen. Det er altid spændende. Især fordi jeg jo fortsætter, indtil jeg er færdig. Så jeg ved det først, når jeg er færdig, om videoen kan bruges til det, jeg vil, eller om den skal redigeres. Jeg håber, at det hele går. Og ellers skal jeg jo bare lære ikke at være så frygtelig kritisk med alt. Alting skal være perfekt. Altså, første video. Hallo. Den må nok godt indeholde fejl. Så. En mikrofiber. Beskidt klød fra skuffen også, til lige at tørre den af. Så tænker jeg, så går jeg bare lige... Jeg kan bare lægge dem om herovre. Så er det bare at finde sted, hvor der er plads. Til to mere. Dyt. Magneter. Hold her. Måske skal holde den lidt længere hernede. En har låst den fast. Det er jo så det, hvis jeg så ikke lige havde gjort dem rent, så havde jeg haft, fordi jeg havde lagt dem ned her for at placere dem, så havde jeg jo haft aftryk fra sværden. Så det var det, for lige at undgå det, jeg lige rengjorde den. Så er det sådan sort sværd. På den her måde, så får jeg altså rigtig meget sådan ekstra dims til senere at bruge. Læggende i mine skuffer, jeg bruger tid på at sidde og sortere det også og sådan noget. Jeg har enormt svært ved bare at smide det ud og se det som et eksperiment, ikke også? Så det betyder, at nogle gange kommer en udfordring, der hedder brug noget af det der rest. Det er jo smager sjovt. Jeg sidder også og hører den der musik, som jeg har valgt at spille i baggrunden. Så hvis jeg lige pludselig sidder og nynner med, så undskylder jeg det på forhånd. Hvad siger jeg? Det vil jeg godt vedkende. Se om jeg kan tage lidt tættere på her. Og så vil jeg jo så lægge det her sne-effekt ovenpå, hvor der er vist, der skal være sne. Simpelthen bliver det godt. Ja. Vi tør sværden af stemmen. Jeg er i hvert fald ved at finde mig et eller andet system til opbevaring af stempler. Jeg har lige fået styr på mine dies, hvordan jeg gerne vil have dem. Men jeg mangler lidt til stemplerne, fordi der er lidt forskel på, om man har sådan en lille pakke med nogle clear stamps i, eller om man har de der lidt større sæt fra Tim Holtz, som jeg er
er stor fan af. Dem her, for eksempel, hvor de har de her tre huller, og de sidder på en fin en, og de er jo de er meget tykkere, fordi det er gummi. Så jeg skal finde et eller andet, der fungerer. Jeg har sådan nogle små, hvad hedder det, A5-mapper med plastiklommer i, hvor de clear stamps, der kan komme ned i. Men jeg vil samtidig gerne have noget, som fungerer bedre til det her. Ja, så der er god råd modtaget, gerne. God erfaring. Ja. Så burde jeg lige kunne fjerne... Nej, jeg burde ikke kunne fjerne den her endnu. Jeg burde kunne køre dem her ud lige om lidt. Men vi skal jo have den her markeret med noget baggrund. Tænkte, at jeg ville have det blå herovre bagved, hvor der så ikke skal være så meget andet. Fordi jo mere uroligt skift der er imellem, jo sværere er det at læse. Så det skal man også tænke på, når man laver layout af sine ting. Især hvis man bruger meget mønsterpapir og sådan nogle ting. At de ting, man sætter ovenpå, at de ikke forsvinder ind i det, eller det hele bliver et stort rod at se på, det er noget af det, jeg bruger en del krudt på at tænke over. Og også blive enig med mig selv om, hvad jeg synes er okay. Jeg synes jo, den her Price Ribbon Blå, den er meget... Ja, det er simpelthen, den har jeg stadigvæk sådan lidt mere rødligt skær, så jeg bliver sådan lidt i tvivl, om jeg vil have den overhovedet. Sort går jo altid. Men det er lige med at se den op med noget af det karton, som så kan komplementere det. Når man kan tage det tættere på. Den her, den vil fungere rigtig fint egentlig. Og til sådan en baggrund her, jeg kunne også godt på. Og så har vi den anden lille farve. I den her. Det fungerer. Det fungerer faktisk. Så hvis jeg bruger den, så skal jeg have sådan et lag på i hvert fald. Men det er det der med, at jeg har en tendens til at lave lag på lag på lag på lag på lag. Ja, det var den blågrå, den mørkeste af de kortbaser, jeg havde fundet frem. Den tror jeg ikke, jeg vil have. I hvert fald ikke til det her. Den lyse af dem vil godt kunne gå. Også den vil træde med i baggrunden, så det hvide her i selve hvad hedder det, emnelaget, det træder mere frem. Hele kortet kunne teknisk set også godt bare være ja, et bukket kort i det mørke blå. Eventuelt med sådan en anden metallic blå her. Og så med sådan det hvide lag. Det kunne måske egentlig være endnu bedre. Ja. Og den her, den behøvede jo heller ikke at være sølv. Den kunne også godt laves i blå. Det er jo det. Det tror jeg faktisk. I hvert fald, hvis jeg vil vælge at bruge de blå træer. Hvis jeg bruger det sort, så vil jeg ikke gøre det. Så vil jeg vælge noget lysere. Ja, og så kunne man altså smide en sølvfarvet minilag, hvis man vil det. Nej, det vil jeg ikke. Det er for meget, det behøver ikke på sådan en lille... Og det er jo det er mini-slim, ikke også? Ja. Nå, jeg må lige stænde dem her ud og se, hvordan verden ser ud på det her. For det kan også være, at det store her faktisk kommer til at fylde for meget, så det slet ikke skal bruges. Du kommer ikke til at kunne se de her baggrunde her, hvis jeg dækker det hele til. Og det handler om at lave noget landskab. Der er den dernede. Og så er vi nok tilbage igen i, at
hvad skal jeg så lave mine farver? Fordi hvis jeg laver den her sort, og har sådan en sølvfarvet en ovenpå, så bliver den derovre forstyrrende ind imellem alt det her åbne. Går det helt galt, så kan jeg sådan set klippe noget af alt det her pynt af på. Så der bare står Warm Winter Wishes i sådan en lille en her. Eventuelt på et lille banner. Det må jeg lige, ja. Overveje med mig selv. Nå, stand dem her. Det er sådan lidt en simpel idé. Lige her nu. Sådan et par stumper washi tape her til lige at holde dem fast på, hvor det nu lige sådan troede de skulle være. Den her, den sidder faktisk lidt skævt i forhold til stemplingen. Ja. Den her, den bliver fin. Så må vi lige prøve at tage de sorte også. Så kunne jeg jo godt finde på at allerede nu give den det her snow-effekt, sådan så det kunne ligge og tørre, mens jeg arbejder videre med alt andet. Sådan lige være lidt på forkant, det ville nok ikke gøre noget. Jeg har faktisk altid sådan nogle små stumper washi tape til at sidde på min Big Shot. Også fordi nogle gange, når jeg bruger den der magnetplade, som er fra Sizzix, i stedet for den tynde fra Vesten, så flyver de jo gerne lidt rundt til stor frustration. Er det her, eller hvad? Jeg kan lidt svært vide, om den sidder rigtigt. Vi prøver. Magnetpladen med mig. Fik jeg også stemt det med nedenunder. Sådan der. Det er lidt skævt for stemplet. Ja, det er jo også der, hvor jeg sådan måske lige skal lære at være knap så fokuseret på sådan nogle små ting. Det er jo... Det er der jo nok ikke rigtig andre end mig, der ser. Hvis ikke jeg sagde det, så var der ikke nogen, der ville opdage det. Eller tænke noget om det. Måske. Photos. Nå. Det vil sige, at jeg har nogle forskellige træer her, jeg kan prøve at teste lidt layout med. Og det skal jo lige et landskab. Det er jo ligesom opgaven. Så jeg skal have sådan lidt her i baggrunden, som skal være lidt synlig. Hvis jeg bare har den ene lige der, så det ligner lidt en bakke. Og himmel bagved. Sådan
rigtig kold knappe. Det kunne fungere meget godt. Men jeg vil simpelthen ikke kunne have den her herovre. Det vil ikke du med den der. Jeg vil gerne have den der linje til at flugte lidt. Et træ, det er lidt for lille. Jeg kan godt lide, når der er lidt flere, men jeg kan altid godt lidt af. Jeg kan også godt gå et lille bitte smule ud over. Det må det gerne. I forhold til, at der kommer jo en kort base på. Og nu er jeg sådan lige der igen, om jeg vil have den i sort eller hvad. Kontrast er altid godt. Det skal ikke være for fesen. Ikke i min verden. Og den her blå her. Den er jeg ikke glad ved op mod den anden blå. Det er sådan lidt som om, at det er... Vi er i to forskellige... Altså den ene mere... Der er sådan om, der er lidt mere rød i det her. Lidt mere sådan lidt overladet. Tæt på noget lilla faktisk. Men igen, det er jo det der, hvis jeg så komplementerer det med en blå baggrund. Jeg bruger det lille stykke her bare for eksempel skyld. Så vil det... Nå, som jeg sagde før, hvis jeg bruger den blå først, så kan den sort lægge sig ovenpå, hvis ikke jeg er tilfreds. Når nu vi har en stemning body. Så det er det, vi gør. Og det er den her, jeg vil have på. Og den der skal vi ikke bruge. Og den her skal bare sørge for at holde godt fast. Jeg har den der. Jeg har sat malertape på mine magneter, der følger med her. Så det er nemmere lige at løfte fra hinanden, hvis de skulle klappe sammen. Eller ja, generelt. Giver lidt problemer nogle gange, når man har meget små ting, der skal ud og skal stemples på bagefter, men bund og grund, så virker det fint nok. Og så skal jeg bare have noget svært på. Jeg bliver med mig selv blå først. Og gør jeg den. Det er herunder. Det er igen stressoxid. Crash ribbon. Jeg er stadigvæk så lidt, hvor meget skal jeg stænke. Det er jo nogle nye sværter, jo. Det er jo alt sammen ret nyt. Så ja, hvor meget jeg putter på, det er sådan lidt. Ja. Og så bare lige ned. Sådan der. Og det er i hvert fald for utydeligt. Og igen, det er første gang, jeg bruger det her stemmel, så det er noget med, hvordan det lige får, har en overflade eller et eller andet, så vidt jeg har lavet mig fortælle. Hørte jeg lige bedt fortælle i går i hvert fald, at man skal ikke trykke for hårdt ned på de her clear stamps her, fordi de kan godt sådan smusle lidt ud. Så er det bedre at bare stemple mange gange sådan oven i hinanden. Good. Ja. Nu er det fint. Det kan godt lige sætte den skilt op, ikke? Jeg ville jo helt vildt gerne have haft et eller andet herovre, sådan fordi... Det der med forgrund og baggrund og mellemgrund og sådan, og det er super vigtigt for at skabe lag og landskab, sådan det giver lidt sig selv. Tror jeg altså, jeg stempler alligevel. Kan jeg godt snyde lidt, og så bare lige få lidt plads sådan noget, måske.
Og så ryk den her. Måske sådan lige lidt der. Det gør jeg. Det er det der med at finde balance, så det hele ikke tilter til den ene side. Og det... Det tror jeg måske, det er sådan... En af mine styrker, det der med at kunne se, om noget det virker eller ikke virker. Jeg kan i hvert fald tit se, når det ikke virker. Det er så lige det der med at finde, jamen, hvad er så, der virker. Hvor min erfaring især med det her skrab og kort og sådan noget, den ikke er så stor. Og hvilke teknikker og materialer og sådan noget der er. Der har jeg stadigvæk noget at hente. Men sans for komposition og farve. Det er jo sådan lidt en... Altså enten så har man det, altså. Men det er nok ikke. Man kan godt øve det. Man kan godt lære noget med trekanter og placering af ting og sådan noget. Men det der med det samme, måske at se det, det er ikke altid... For det kan medføre et gave, tror jeg, for nogen. Nå, jeg vil stadigvæk have den blå her. Og egentlig så kommer jeg til at stemple ud over kanten her, hvilket jeg ikke gjorde heroppe. Det er sådan... Det er sådan en lille ting lige nu, som allerede kan irritere mig, men selleri, eller selleri, eller hvad vi vil kalde det. Jeg vil lade være med at svært hele vejen ud. Nej. Svært er bare ud, okay. Sådan det. Tag en chance. Nu har jeg jo sådan noget papir og alt muligt andet hernede i baggrunden af min plads, så det er nemt lige at skifte ud, når det bliver rigtig grimt og træls. Det er jo til alle mine julekort, udfordringer og sådan noget, for at få lavet en masse stempel og klar og pynt og sådan noget på en gang. Det er som sådan en guide til mig selv. Så jeg bare kunne placere papiret lidt rundt igen. Jeg skal lige have lidt mere. Den er ikke helt tæt. Sådan. Så er jeg tilfreds. Det var det. Det er sgu væk. Den her skal bare renses. Det er bare min vådserviet, som holder hele vejen igennem. Så. Det her archival ink cleaner, det er jo også mest til, når man bruger det permanente archival ink. Så en stempler ikke tager farve. Og det kan de jo godt gøre alligevel, eller nogle af de andre inks. Men lige dem der, det er okay. Ja. Så får jeg ikke brug for den her mere, så den kan jeg. Så er det bare at tage nogle beslutninger. Med de blå træer. Så tror jeg nemlig ikke, vi skal have de blå træer. Fordi sådan jeg sagde det der med, at det blå, der trænger i baggrunden, så kunne jeg godt have sådan nogle træer her. Og så give dem det her snitsmat. Og så bare folde min kortbase. Og så ellers et skrivefelt, og så burde den den sådan set egentlig være rimelig køreklar. Så lad os give den noget. Lad os give de her træer noget. Og splat. Jeg har ikke prøvet det her før. Det var noget, jeg fandt helt tilfældigt, da jeg var på V. Med sådan en grene her sidst. Det var egentlig, fordi jeg var på jagt efter noget washi tape. Og så var den her der på hylden, så tænkte jeg, det ligner noget, jeg lige skal prøve. Det ligner egentlig bare lidt noget. Noget træls, hvad hedder det? Texture paste. Det minder faktisk rigtig meget om den, jeg har fra. Det hedder Nelle Snelle, tror jeg. Jeg placerede det henne. Jeg har forsøgt at rydde op her, så det kan jeg ikke så lige umiddelbart se, hvor de røg hen. Alle de der sværter der.
Så har det her træ jo ligesom sådan en... En die-cut kant rundt omkring. Hvor der jo så er blå. Fordi jeg ikke har den hvide. Det ved jeg ikke lige helt, om det er godt. Også med det her på. Når jeg sådan lige ser det her, så tror jeg, at ideen var bedre i mit hoved, end lige på papir. Men man skal jo prøve noget. Det virker sådan lidt, du ved, som om der er noget sandkorn i, eller et eller andet. Så er det god i det. Så lang tid om at tørre. Hvis det er. Men lige nu kunne jeg faktisk godt have ønsket mig ikke at have det her lyseblå rundt omkring selve træet. Men, der er lidt mindre af det her på den her store en, så det kan være, at det bliver bedre. Det er jo så der, hvor at man måske skulle have lavet testen på en af dem, man vidste, man ikke ville bruge, i stedet for på de sort skørtede. Men jeg har da mere papir. Hvis jeg bliver helt tilfreds, så kan jeg da bare stemple nogle nye. Nu er det her jo videooptagelse, så man kan jo lige vælge at spole frem, hvis ikke man lige gider at se mig bruge tid på at lægge det her på i en live, så vil man jo bare sidde og hygge og snakke lidt samtidig med mig. Det er jo også sådan noget, jeg skal til at have gang i. Det glæder jeg mig meget til. Det er lidt noget andet, end at skal sidde og snakke med mig selv her. Men jeg må prøve det. Også fordi det her, det vil jeg jo gerne bruge på som små ting til en blogindlæg eller opslag på min hjemmeside, som jeg er ved at lave og fylde ind med alt muligt spændende indhold. Men det er da sådan måske sådan lidt kedeligt. Tit så er det bare kig lige, og så spole frem til, hvordan ender det ser ud. Og så hvis man synes, at resultatet bliver godt, så kan det være, at man lige gider at se videoen om, hvordan kunne det lade sig give sig. Det må man også gerne gøre med det her. Så må man se, om jeg har givet nogle guldkorn undervejs, så jeg kan blive. Sådan er det med alting. Den bliver godt nok hurtigt splattet til den her ting, ja, men jeg kan godt lide, at den har den her tut, hvor jeg skal sidde på min spatel til at fordele der paste. Så skal det ligge tørre lidt. Jeg tror også, jeg snyder lidt og putter lidt her på det her blå noget her. Og skjule det lidt. Ja. Der er altså ikke noget at gøre. Så. Og så var jeg tænkt på, at jeg skulle måske også lægge noget lidt på bakkerne her, men ja, det er måske dumt. Måske dumt. Tag lige den med den her. Hvordan var det? Så. Får det lov at tørre lidt, mens jeg laver kogbasen.
Jeg havde jo flere muligheder. De her, de er bare, altså, de er jo F5, så de er bare foldet. Jeg vil have et kort, der står sådan her. Og er i vandret format. Det er 6 kort. Og så gør jeg jo det, at jeg, når jeg har ligesom besluttet for, hvad for den jeg vil have, så klipper jeg bare bunden af her, så de her strimler, dem kan jeg bruge til tekstbaggrunden eller et eller andet på et senere tidspunkt. Det er sådan, jeg laver dem. Og her der er der også plads til, at man kan lave en meget tynd kant rundt om i en anden farve eller i sølv, hvis man vil det. Men jeg tror nu, jeg vil prøve at folde en i det her mørkeblå karton. Fordi det går ret godt sammen med price ribbon. Så jeg har lidt at sammenligne med. Og jeg har ikke sådan et stort lækkert scoreboard. Jeg købte den her igen. Det er det der med, når man er ny og ikke lige har spurgt om hjælp med nogen, eller spurgt hvad om andres erfaringer. Jeg købte den, fordi den kunne lave sådan nogle små fine komponenter. Så man kunne putte det ind i kort, og så putte penge i, eller sådan noget, ikke? Men den er faktisk ikke ret stor, i forhold til, hvis jeg skal folde dem, som jeg med alder laver flest af, nemlig lodrette A6 kort. For de skal nemlig skåres på den anden led, så det er sådan, der er ikke lige plads, så det er altid noget rod for mig. Lige til dem her, der kan jeg godt, fordi det er den anden vej. Men nu skal jeg først lige blive enig med mig selv om, hvor stort det skal være. Og der kan jeg jo egentlig bare lave min skårelinje cirkel der, hvor jeg synes, at den skal være. Så hvis jeg kun vil have den, så skal jeg simpelthen rykke længere frem. Det er lige det der også med at finde, hvor meget af mit skrivebord er med i kameraet. Det bliver jeg forhåbentlig også mere rutineret i. Så lige at flytte dem her uden at græde i det. Så sidder med dem. Det er også et af de fantastiske nye værktøjer, jeg har erfaret, at man bare skal eje sådan en omvendt pincet, som holder på tingene og kun slipper, når man trykker. Det er mega fedt, når man skal heat embosse. Og også når du skal lime små ting og så sætte fast bagefter. Ja, men det jeg jo egentlig kan gøre her, det er at finde ud af, hvor vil jeg gerne have bukken, og hvor meget kant vil jeg gerne have udenom. Lave foldlinjen, fold ned, og så tage min cutter, og så bare cut arket af. Så her, hvis jeg ville have den her, for eksempel, så, og ikke have noget mellemlag på overhovedet, så ville jeg ikke have den ret meget større end det her, tror jeg. Vil jeg? Jeg kan jo gøre den lige så stor, som jeg vil. Altså, jeg kan godt lave den sådan her. Jeg ikke, jeg siger det. Det skal være noget bestemt. Jeg kan faktisk måske godt lide med den her, hvor der er sådan cirka 5 mm rundt. Er det så i den der, jeg vil score den, eller det er ude i den der? Jeg vil skære den ud den derude, og så kan jeg altid cut ekstra på begge sider, når jeg har bukket den. Det er det, jeg ved. Så er det jo bare at finde mit falseben. Jeg har den, der følger med hertil. Somewhere. Og så har jeg også en anden egentlig hvid. Må jeg så lige have fået den proppet hen af? Det er jo lige det. Så jeg har den her. Nede i. Ramte jeg lige mikrofonen. Det er spændende, om det går ind og laver træls lyd. Det er det, jeg lærer. Og mig, og jeg synes, jeg var så forberedt på alt, hvad jeg skulle bruge, og det var fundet frem. Altså den blå, den plejer jeg at sidde her i, så der må jeg falde af herovre i.
Og enden er god. Den var her, det er den, der følger med. Den er jo så fin. Så. Det er jo bare lige det der med at have en idé om, hvor jeg bare vil bukke. Det var herude. Skubbet op til kanterne. Nu kan jeg ikke falde hele vejen igennem, så satser på, at det går. Og så er det der, jeg har lært med, at man skulle bukke bag om den vej, modsat af, hvad jeg egentlig havde. Jeg synes var normalt, eller gav mening. Nu må jeg så prøve at samle kanten her, og så køre den ud herfra. Nu når jeg ikke har falset hele vejen igennem. Den er skåret. Så. Og så kan jeg gøre det, at jeg kan selv bestemme nu, hvor meget eller hvor lidt jeg vil have. Hvis jeg vil have hele størrelsen, så skal jeg bare cutte bagsiden af. Og så bare tilpasse her ned i længden, så den er ens. Det tror jeg faktisk, jeg vil lade til at finde ud. Jeg har flere forskellige skæremaskiner. Jeg har store fra dem, man havde, de store blå, man havde i folkeskolen. Sådan en har jeg. Den er lidt voldsom. Og jeg har en fisker også en med til at skære flere gange igennem. Sådan en, til at skære igennem lidt noget tyk arkitektkarton, tror jeg, man kalder det. Og så har jeg den her, som jeg fandt i gennem min guillotine. Og det er faktisk en gammel tonic. Dem skal man være sådan lidt ops på. Den her, den er lidt lille, den er lidt træls. Fordi jeg ikke har nok mål ud af. Men den fungerer. Men man skal være meget opmærksom på at holde det fast, så det ikke skrider og sker skævt. Det har jeg efterhånden lært. Men den kan ske igennem alt. Så. Så. Der var lige lidt af det ene, og resten skal, ikke? Og så er det jo ikke værre, end at man placerer den, hvor man gerne vil have den. Så lige tager en markering med en blyant. Og så siger det... Det er cirkus der. Og så er der en lille blyantstreg, den ligger så ud til klingens kant her. Skubber helt op, så er den jo vinkel. Og så, og så er det skæret. Hold godt ned. Så har du sådan en lille overskud her, du kan lave et lille... Eller fra kort til jul. Men jeg vil have det til at være vandret. Altså, man er faktisk næsten oppe i... Altså, ikke langt fra det er 6, når man har så bredt, meget bredt på. Så det der med slim, mini-slim, det er jo... Den er faktisk lidt længere end A6 her, ikke? Og så er den tæt på bredden. Det var der ingen krav om i ugens opgave, at det skulle være mini. Men det der med at få det til at virke mere som et landskab, så tænkte jeg, så skal jeg have noget, der virker mere vandret. Og det gør det jo, når det er slimline af en eller anden art. Så får man med sådan noget panorama view, frem for hvis det var en almindelig A6. Så det er også igen sådan en af de der små layout-fif. Her der handler det også om, okay, vil jeg have noget ekstra pyntekant på. Du kunne, altså man kunne jo tage en helt sort kant, bare for at fremhæve det sorte i træet. Man kunne tage en sølvfarve til den her. Jeg tror lige, jeg vil prøve at lave nogle af dem her i andre farver. En sort. I en blå. Så helt sikkert. Det er
ikke lige nok. Og jeg kunne også godt lige lave en hurtig pyntekant. Sådan et lag rundt her. Det tager jo ikke lang tid lige at bare skære sådan lidt ud. En spejl her, den tror jeg, den er for voldsom, den gider ikke. Godt lige den matte. Nå, nu, hvis det nu skal være. Men jeg tror altså ikke, det er nødvendigt. Jeg tror, det er bedre at ændre den der, faktisk. Eller få den lidt mere subtle. Det hedder sådan noget. Og pynt. Jeg har brugt en pyntesaks på det her. Så det er sådan lidt. Det vil ikke gøre noget. Det vil faktisk overhovedet ikke gøre noget. Så er det bare lige at lave sådan en lille markering rundt omkring, så jeg har en ens størrelse hele vejen rundt om mit det hvide fokuslaget. Og så tager jeg min tynde igen. Det går hurtigt. Så. Kan jeg se, hvor alt kan jeg? Nu skal jeg huske at have en ret kant at skære op af. Det vil sige, at jeg skal faktisk for at undgå spild, så tager jeg den her vej først. Jeg masser den helt op mod den her kant her. Sørg for at masse ned både her, altså på den orange her, som kan flytte sig, men flere steder, så den holder papiret ned. Og så skubber jeg faktisk lidt klinge på den skarpe kant her nede i bunden, for at den har et helt fint skær. Det her, det var overskud. Skal jeg finde et andet mål. Og det ligger helt heroppe, så det er svært at se her under knivklingen. Men nu må vi lige gøre så godt her. Den skub helt op mod. Hold den her ned. Og så håber på, at man ikke har skåret skævt. Og det ser man faktisk først, når man lægger noget andet op på, som er tydeligt. Fordi når du bruger en dej, så vil den jo altid være lige med det her. Det bliver sgu meget omskyld sprog her. Det bliver meget godt. Og det er der, hvor man så kan vælge, at man skal hæve det med skumpude og alt muligt. Men lige til de her, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil det her lime det flat her på. Og så er det jo ikke at smide alt det her væk, skulle jeg lige til at sige. Men bruge det ved at stanse noget ud herindefra, så det ikke er spildt indenunder. Og der kan jeg jo godt skjule sådan en her indenunder, når jeg limer det tæt på. Så det vil jeg da i hvert fald lige stanse ud. Kan jeg stanse to ud? Eller har jeg noget andet lige ved hånden, der kunne være sjovt at stanse ud? Jeg kan bare sørge for, at den er dækket. Ja. Tag alle et stykke washi tape. Og så igennem Big Shot'en. Jeg havde min første
fidus. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad den hedder. Jeg var sådan lidt, fordi de her børster, de er sådan rigtig hårde. Så jeg var sådan lidt bekymret for, at den ville rykke de der små, fine ting fra hinanden. Men det gør den overhovedet ikke. Det fungerer mega godt. Og det er jo sådan en eller anden... Ja. Løs skum måtte under. Så jeg tænker også, man kan også... Hvis man er sådan lidt tvivl med det, så kan man da godt bruge en nål til lige at prikke noget ud med. Nu får det jo sådan lidt ligesom, hvis man laver de der blomster der. Det bliver sådan trykket lidt i. Men når man limer det ned, så burde det ikke tyde noget efterfølgende. Ja, jeg tror allerede, at... Ja, for søren. Det er meget bedre end den i sølv. Ja. Det er det. Det er bare sådan lidt sjovt, ikke? Fordi det er warm, og så bruger man kold kort og kold farve, altså blå, ikke? Ting. Så ordene og det, man bruger, det hænger ikke helt sammen, men det gør altså ikke noget. Sølv er jo heller ikke varm. Det her, det tror jeg, det er. Så er det så det der, fordi det er så sådan fint, det kan godt være nogle flere lag. Men det er noget, det bliver en mareridt at lime dem sammen. Der vil man, jeg ved, man kan få sådan noget, hvor man... sådan noget dobbeltklæbende ark. Og der vil man jo egentlig bare kunne stanse ud i og så sætte på. Lige med skum og sådan noget, den er også træls, fordi det er sådan nogle fine, fine små ting. Jeg tror bare, jeg vil klippe eller stanse nogle ekstra lag ud, og så lime den. Mest for at stabilisere den lidt, fordi den behøver ikke at hæve sig ud fra en... Jeg laver egentlig blå, men jeg skal komme igen, så skulle lige sådan, der var plads til en til her i. Inden at jeg limer kortet sammen. Det er sådan lige med lidt god vilje her, om jeg ikke går i... Jeg er sådan lidt næge med materialerne, jo. Må ikke de fleste nybegynder af det, når det er en kæmpe investering, man får sat i gang. Så jeg tænker nogle gange, at det er nok indtil man er rutineret, men lige pludselig har det et lag at fylde, så tænker man måske lidt mindre over det efterhånden. Og vi skal selvfølgelig have magnetpladen med. Alle farveudtrykken er for de forskellige lag. Jeg er sikker på, at der er noget. Og det er sandsynligvis noget, man tager fra engelsk alligevel. Så. Ja. Og det, hvad man kalder det, det er nok lige meget. Jeg tænker, I forstår det. Ellers så bliver jeg sikkert klogere og finder de rigtige farveudtryk senere. Så. Og nu er jeg sådan lidt, for nu vil jeg helst ikke have det bukket for meget. Sådan så jeg kan bevare lidt det flade til at få det nemmere lige på og ikke strikke det lidt. Altså papir, det kan jo godt formes. Så derfor så, og især når vi får sådan nogle tynde stykker her. Så jeg skal jo lige, det er sådan lidt et kompromis med nemheden ved at bruge det her værktøj. Og så... Det færdige resultat. Men jeg tror, jeg fik den her nu uden alt for meget med en enkelt plan. Så. Så kunne jeg jo teknisk set bare lime dem her om på hinanden. Det tror jeg bare, jeg gør. Jeg tror, det er nok i sig selv. Jeg behøver ikke have tre lag
det har jeg ved ikke, hvor jeg har fået det fra, men tre lag oven på hinanden, det svarer lidt til at lave det, så det træder lidt mere ud. Men lige præcis det her, så tror jeg ikke, det er nødvendigt. Altså, det behøver ikke poppe så meget ud. Og nu har vi lidt affald til min lille affaldsbjørn spand her. Det er sådan, jeg har fundet på genbrug. Efter at have været i noget skrab café og så, der var sådan nogle af de der små IKEA-børne spande på bordene til sådan en papirrest, og tænkte, det var mega smart. Og man lige sådan havde et sted lige ved hånden, man kunne komme fra affald hen. Det tænker jeg. Da jeg så sådan en i genbrug, tænkte, det er da lige det, jeg mangler til mit skrivebord. Så selvom jeg har en stor spand, så er det her rart lige her lige ved siden af. Den lægger vi derop. Den her kan vi godt lægge til siden. Ja. Hvor langt er vi så? Den her. Kan jeg sættes på den her? Og den vil jeg ikke hæve fra. Så det er jo egentlig bare at smide noget tape på. Dobbeltklæb. Der er bare sådan en rulle her. Tynd dobbeltklæb. Ikke noget højde på. Sætter det selvfølgelig på det lag, der skal holdes fast. Og det kan I ikke se. Det er så der. Jeg vil gerne have tingene tæt på mig. Men det sker jo ikke. Når jeg skal vise det, så skal jeg jo tænke lidt anderledes. Og lige få en her ind over midten, siger jeg også. Her fik jeg igen lige pæret til mikrofonen, så det er spændende, om der kom sådan et bump, eller om det er chokfilter, jeg har på, eller chokroller, hvor jeg har på, men den tog noget af det. Eller om baggrundsmusikken kunne blokere lidt, eller distrahere lidt fra lyden. Det ved vi først, når jeg er færdig med optagen. Og nu har jeg jo faktisk igen et nyt stykke værktøj, jeg har investeret i, som jeg ser alle andre også bruger. Den skal jeg bare lære at bruge. Tag frem og bruge. Så det er nemt for mig lige at få en hjælpende hånd til at lige tage den med. Jeg har jo ikke sådan en, der er så god til det med fine, lange negle og sådan noget, så ja, det er godt at have sådan pointy værktøj. Så må lige huske at lukke den igen, så jeg ikke stikker mig på den, fordi det vil jeg sikkert gøre. Indtil jeg er vant til det. Men det virker. Væk. Ja, så er det altså bare at se, om jeg kan få den sat lige på. Tja. Så vil der være lidt klister her på bagsiden, som det gør ikke noget. Og kortbassen, som den så skal monteres ovenpå. Og der tror jeg faktisk også, at jeg vil lægge den helt flad på. Normalt så kan jeg faktisk godt lide at hæve tingene, men jeg ved ikke helt, om det er... det er måske mere dumt. Jeg kan også give den de flade skumfirkanter fra Biletema. De her pakkerne, de er i. De er altså også bare rimelig geniale. Det er nemt, det tager jeg. Fordi de er så tynde. Det hedder 1 mm, men jeg synes jo, det virker meget mindre. Men de hæver det lidt, men absolut ikke ret meget. Og det kan jeg godt lide. Før jeg fik sådan nogen, der havde jeg sådan noget. Jeg tror, det var sådan noget isoleret tapebånd, som jeg brugte som faktisk 2 mm. Måske endda mere højt. Det føles mere højt. Og jeg kunne se, at de der små kort, jeg fik lavet sådan i start, der pyntet, det kom helt vildt højt op. Så efter jeg har fået det, så kan jeg jo bare lægge ekstra lag på, hvis jeg gerne vil hæve det lidt. Ej, min saxen. Der er sådan
til lige at spare på det igen og lave nogle lidt mindre stykker. Så. Skumfiduser, vi har sådan set ikke set på. Så er det jo bare at montere dem ind. Oh, det ser godt nok voldsomt ud med det her syl her. Men hold op, den er godt nok god. Så den kan jeg i hvert fald bestemt godt anbefale. Til en nybegynder at få fat i. Ligesom med pincetten. Det er virkelig også bare et af de værktøjer, jeg vil undvære. Så. Jeg lige finder ud af, hvordan det her det fungerer. Det er lidt sværere at skifte mening med tape, dobbeltklæb og så videre frem for hvis du bruger lim. Det er lige inden det begynder erfaring i hvert fald. Så nej, det her, det synes jeg, det sidder lige skabet. Og det bliver hævet lidt, det er okay. Det er okay. Så er det dem her, jeg vil have limet sammen. Jeg vil også gerne se, hvordan det går med mine træer herovre. Så er den jo op til 2 timer på det her. Står der. Drying time 1-2 timer. Ja, det er nok, hvis man bruger det sådan voldsomt. Det her, det er jo smuk, og det her, det er jo helt tørt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg synes om den endnu. Vælger at sætte det lille bagerst, eller bag ved det store. Så får det en illusion af måske at være samme størrelse, og det giver perspektiv i det. Hvis jeg sætter det lille foran, så ligner det bare et lille træ. Men det kan nogle gange virke mere harmonisk. Så bare nøjes med et træ. Også bare være nøjes med 2 små træ, fordi de er jo meget... Det her er meget stort i forhold til bare det der. Og jeg vil egentlig også gerne kunne se noget af baggrunden. Jeg mangler lidt noget sort. Og nu har jeg altså lavet baggrunden, så nu er det lidt for sent. Og sætte en sort kant ramme på. Så er det sådan bare blot og hvidt. Den her i sort. Hvordan vil det fungere? Det vil være nemt at læse. Nemmere at læse. Hvad nu hvis jeg tog og stansede ned sort, men kun klippede det her ud og satte oven på den her, så jeg bevarede pyntet i den der blå? Ja. Prøv. Lige prøv. Det skal du ikke nøje. Sort. Sort karton. Det hedder jo ikke. Har jeg ikke nogen rester et eller andet sted? Det har jeg til.
helt med det rest sort karton. Ja, det er sådan lidt en tyndere slags ting, ja. Og nu er der stadigvæk sådan lidt fnuller i. Jeg ved ikke, om den her børsten kan fjerne det. Og dig, ja. Det synes jeg ikke, det fungerer specielt om. Nu skal jeg trykke igennem de her huller på bagsiden. Det er jo der, hvor jeg bare tager min nål normalt. Nå, nu fik jeg det i hvert fald. Så prøver jeg bare at køre sådan en i sort. Og hvis jeg nu kører den her ind, så kan jeg garanteret bruge det her som en ramme til et andet projekt. Ja. Tag lige en rask beslutning her. Jeg kan ikke lade med, hvor meget jeg vil have klippet af.
kunne jeg jo godt sidde og tænke, at jeg skal fjerne de linjer, som teksten står på. Men det er måske også bare lidt overkill. Men det er slet på sort, det vil fremstå meget skarpt og tydeligt oven på det blå. Så jeg er nødt til at sørge for, at det ser sådan rimelig lige ud. Jeg tænkte sådan her måske. Så teksten bliver tydeligere. Og det vil så gøre det mere okay med det sorte i træerne. Tænker jeg. Men der er meget på. Ja. Og så det der med at have print bagved, så vil det være næsten ulæseligt. Det er derfor, det er vigtigt at have en fri baggrund. Det kan også være, at man bare lige skal droppe alt det der kromalur noget. Fordi det er sådan lige lidt kort. Det fylder jo ret meget. Det er jo faktisk halvdelen af layoutet. Og det her med. Er det på en lille baggrund? Choices, choices. Stadigvæk sådan lidt tvivlsom med, hvor meget lidt jeg ved med de træer der. Snide lidt og sætte dem herover, og så den lille her. Det er også sådan enkelt. Igen, jeg har den lys baggrund her, hvis så vil den sort træde meget ud. For fornemmelse af, hvad der vil ske, hvis vi bruger to små træer. Måske man kan spumme længere ind. Nemmere at se. Jeg sidder og kigger hen på skærmen. Det I ser. Jeg synes, det blå træ, det sammen med sort, sådan lidt. Er der bare nok landskab over det nu? Tanke her, det er lige nu omkring, om det skal være i den her blå i stedet for i den sorte. Men igen, så bliver det meget, jeg ved ikke, hvordan jeg har det med, du ved, tone i tone. Det, så er jeg ude i den der igen.
Men det her, det er jo også noget af det, der er det sjove. Og det er det, der får kort til at være meget forskellige. Det er jo netop, hvordan vi vælger at placere alle de her. Altså, vi bruger de samme stempler, de samme dies. Men hvordan vi vælger at kombinere det. Det er jo det, der gør dem unikke. Jeg kan faktisk godt lide det her, når jeg lige kigger. Kan jeg godt. Ja. Okay, jeg vader lidt mellem blå og mellem sort. Jeg tror faktisk, det bliver sådan her. Så bare med den her. Vi prøver at klippe ud, så ser vi, hvad der sker. Hvad der sker? Jeg er spændt på at se min video her bagefter, hvordan mit koncentrationsansigt ser ud. Det er jo også det der, når jeg har valgt netop at have et webcam på. Det tænker jeg meget over, om jeg vil eller ej. Men hvis jeg sammenligner med de YouTuber, jeg ser. Jeg ser mange, der streamer forskellige slags Twitcher på YouTube. Og jeg føler bare, at man får mere sådan en lidt mere personlig følelse, at man er med i det, hvis man kan se vedkommende, man skriver med, chatter med. Nu er det jo en video, så der vil det ikke betyde så meget, tænker jeg. Men det er min første, som jeg kommer til at lægge op. Så det vil sige, at det er også der, hvor jeg præsenterer mig selv for selv første gang, og så er det rart at se et ansigt på. I hvert fald i min verden. Hvor meget tror jeg med det? Jeg tog faktisk den der bøjet med, som jeg har fjernet. Kan du lige tage den med her? Men jeg tror faktisk, jeg klipper den af. Det var den her, den har jeg lige løsnet herfra. Et ansigt på hende her bagved. Jeg tror, jeg er lidt fræk, og så klipper lidt af det her. Snip. Så lige ret overgangen til. Det er det, der er så tydeligt. Og at man har rettet og tilskåret i die cuts. Fordi de har de fine flotte afrundinger, når man ellers bruger dem. Og derfor det her, det er jo i min verden lidt federe end at vælge noget på, og så få skåret på en silhuette eller cuddle, eller hvad det hedder. Cricket, eller? Ja. Det bliver meget mere sådan, jeg kan sådan sige, simpelt, enkelt, end hvad jeg havde regnet med. Men igen, det er jo processen. Jeg kan også stå og lave den der med skygge. Ved at sætte en sort, sådan lige en my for skudt. Hvis jeg vil det.
Der kan man faktisk beholde den der krølle. Det kunne jeg gøre flere sjove steder. Men det var ikke det, jeg ville. Jeg ville ikke have sorte. Så var det, at jeg skulle have træerne og sådan noget. Ja. Det bliver bare sådan simpelt. Og så smider vi noget sne oven på det der. Meget anderledes, end jeg havde forestillet mig fra start. Men det tror jeg, det bliver rigtig fint. Og så er det bare klister, klister. Nu laver jeg ikke flere lag af den her. Så den bliver meget flad ned på. Men det behøver ikke altid at have alt det der ekstra. Så skal jeg bare finde limen. Der er den her Karen Marie lim. Den er både god og dårlig. Jeg oplever det her med, at jeg kommer nogle gange ud sådan, og det løber selv ud i klatter og skubber sig selv ud, uden jeg egentlig vil have det. Det kan godt være lidt, fordi det giver sådan lidt noget splat ud på tingene. Jeg kan vise det her. Se, nu kommer der store klatter. Og så, hvis snart man lige skal have lidt ekstra ud, så kommer det helt op. Men fordi jeg ikke skal sætte lag på lag, så behøver jeg da ikke lige ud over det hele. Jeg skal bare prøve at fange nogle af de der små steder, hvor at for eksempel i E'et, hvor det den midterste streg, den lige får lidt, og ude i ydersiderne, der er det vigtigst. Og er det blomster og andre pynteting, som godt må pjuske ud, så er det jo rigtig nemt. Men lige teksten her vil jeg jo gerne have til at lægge helt ind, så derfor, se, den puffer op. Og så skal jeg stille skarpe på kamera. Og det er ikke meningen, så det irriterer mig. Ja, tør det overskydende af en fart, og så hurtigt på med låg. Og jeg ville egentlig gerne have, at man kunne få set de der små, hvad hedder det? Man kan købe sådan nogle, hvor man har en nål igennem, og så er det sådan en metalspids, som er meget tynd og fin. Det vil jeg gerne have. Man kunne se på, men det kan man ikke på den der tube der. Kramerieklip. Så vil jeg bare lige at trykke lidt sigtigt ned her. Og håbe på, at man har fået placeret det lige. Og så kunne jeg bare lige tage min stempelhjælper her. Så lige. Den har jo filt under sådan så. Den kan jeg godt lige trykke. Og ellers så vil jeg bare tage min mikrofiberklud og lige presse ned med, fordi der kan godt lige puffe lidt mal, eller ikke maling, lim op på siderne her. På det her den her overflade kommer man ikke til at kunne se det. Men hvis det var sådan helt det der spejlblanke metalkarton, så kan man godt se det. Fordi så ligger der sådan lidt en hinde på, som man så skal nuller lidt af, når det lige er tørret. Nå, dem her, dem vil jeg... Den vil jeg have hævet igen for at være med til at skabe den der dybde virkning. Og jeg vil egentlig sætte dem på, før jeg giver dem det der splat. Fordi så kan de bare ligge og tørre sådan der med den. Spørgsmålet er, om jeg lige skulle give den... Jeg skulle nok egentlig have givet den lidt splat herop, så det ligner sne. Det er jo lidt dumt, at jeg ikke gjorde det, inden jeg satte det på det her. Det kan jeg faktisk godt lide. Tænke. Ej, det er også lige meget. Det har taget lang tid nok. For så simpelt lidt kort. Få med nogle skumfluser. Dødt. Og det lille. Igen, nu har jeg jo zoomet ind. Nu skal jeg lige zoome ud igen. Zoom her til. Den lille her, den skal jeg bare have lidt på. Den store, den vil jeg jo gerne have højere, der tager jeg noget andet. Jeg deler den her. Dødt. Så.
cirkus der. Her der har jeg sådan noget skumtape, som er 2 mm. Så den lige kommer lidt ud over kanten på den hvide, eller på den lille, det lille træ. Jeg skal nok have en lille stump nede på den. Og kortet er jo med en blå base, så jeg skal have et hvidt skrivefelt indeni. Og der plejer jeg bare at bruge noget af mit sådan lidt bedre tegnepapir. Altså ikke, du ved, kopipapir, men decideret tegne skitsepapir. Og så bare klippe en størrelse ud i det. Dødt. Sådan her. Og vi sætter skrivefeltet i inden. Jeg splatter. Skal vi ikke gøre det pænt? Skal vi ikke gøre det pænt? Og så bruge sådan en her. Og så bare lige cut det ud i hvid. Jo. Så kunne jeg jo godt være lidt fræk, og så lige give den sådan et par stempler med træet på det papir også. Det kunne faktisk være meget hyggeligt. Teknisk set, så har jeg også sådan nogle pyntedutter her. Jeg kan godt sætte sådan noget på, som det der, for at give det der lidt hvid splat, jeg snakkede om. Ja, må vi se på. Nå, hvid papir. Det er egentlig en af 5 tegneblokke, jeg havde, som jeg bare har skrattet, og så bruger jeg så til mine skrivefelter. Så bliver bare sådan der. Så igennem standsmaskinen. Afsluttede kanter. Og den her, det er jo bare give den en hurtig gang lim eller dobbeltklæbende tape heroppe i den ene ende. Og lige giver den sådan lige klatter langs den ene kant, som jeg så sætter øverst. Og lige husk at tjekke, man har kortet rigtigt. Det ser meget fornuftigt ud. Og så lige tryk det fast, så kommer der lige måske lidt lige op med nogle af de der huller der, men det tørrer hurtigt. Og så kunne man jo godt lige have bare lige håndstemplet lige lidt træ på her. Hvor var det, jeg havde? Det var her. Der kunne det måske ikke være. Hvad er bedre med de her små nogle, som er ud over kanten? Det er jo så sådan, at den skal vende. Kun ved den ene side. Ja. Hvorfor ikke?
Og nu har jeg jo lige en på, så nu skal jeg lige have et eller andet underlag, som jeg kan splatte ned under. Jeg kan tage et eller andet af. Det er fordi, jeg da godt må blive beskidt ned under. Og så kunne jeg jo... Ej, jeg kunne godt bruge den. Ej, vi kører i det blå. Den får lov for blå. Nu er det jo så bare det her. Nu har jeg ikke stamping bodyen, så nu er det et stempeltryk, og så er det det. Og så skal man bare være tilfreds med. Altså, det perler lidt derpå, når jeg sådan kigger. Så. Det er sådan lidt... lidt spændende. Måske ikke helt fantastisk, men... kan jeg få en til at stille skærm på det? Det går til det her formål, så går det fint. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Jeg ved, det er en voldsomt her igennem mine lyttebøffer. Kan jeg vide, om der er nogen, der væltede rundt med noget i lokalet eller andet sted? Jeg sidder jo inde i vores stue, sådan en vinkelstue, så alt er åbent omkring mig. Det er altid sådan lidt. Det kunne være fedt at have sit eget lille lukkede lokale. Nå, så er det klar, og så kan jeg sådan set bare give den det smat, jeg ville give den. Og så er det færdigt. Og ikke specielt flyde noget af den her. Men igen, det er for at give det lidt noget interessant, så det ikke bare er stempel og die-cut. Hvor er nogle systemmeddelelser ind i min hørebøffer sammen med musikken? Det er jo også en af de ting, jeg er spændt på at se, om det er også noget, der kommer med i optagelsen. Eller om jeg har fået sorteret optagelseslyd fra, på en eller anden måde. Og det her, det kommer så ikke så nøje til, hvor det lige bliver placeret, tænker jeg, det er jeg bare... Jeg prøver sådan at ligge der, hvor man kan se, stemplet viser, at der ligger sne oven på grængrenen, ikke? Men det kan jeg slet ikke styre med den her spids, jeg kan se, at det bliver mere og mere grættet omkring spidsen. Så igen, min forhåbning om at have en fin spids i stedet for at skrue en spatel til at fordele sådan noget paste med, det var nok mere... ja, drøm en realitet, fordi jeg synes godt nok, det her det bliver det lidt meget. Og jeg synes måske også, jeg kan se, at jeg trækker lidt farve op i det. Så det bliver lidt blåligt. Men lige her, der gør det altså bare ikke så meget. Også igen, nu er det hele jo så lidt blåt i blåt, så det... og det er bestemt ikke noget at sige. Tør lige noget af det her kan. Okay. Det hjælper også lidt på at få det til at komme ud af tuben igen. Sådan lidt mere kontrolleret.
Det er fordi, jeg også gerne vil bruge den lidt til at fordele det med. Og det er nok bare det, jeg skal tage at lade være med. Det kan jeg så måske gøre bagefter. Med en lille spatel eller pensel eller noget. Lad os se, hvordan det ser ud. Så er det kvart af. Her kan man fornemme det lag, der ligger på det. Det giver lige lidt. Det synes jeg faktisk, det er fint. De ser jo sådan ud, som om de svæver lidt. Fordi der ikke rigtig er noget skygge nedenunder. Nu flyttede jeg dem jo rundt, der var helt hvidt derunder. Jeg havde egentlig trukket dem meget længere ned. Det gør ikke noget. Jeg brugte jo også en baggrund, jeg havde forvejen til. Vil man lave nogle snifluk eller noget? Det kunne man godt. Er det nødvendigt? Nå, tænker jeg ikke. Er opgaven om, at det er et landskab løst? Det synes jeg. Og jeg har kørning her. Det er ikke godt. Men det er jo designeren af den her die-cut, der måske ikke helt tænker det samme som mig omkring det. Kørning, det er når der er for meget afstand mellem de her bogstaver, de ikke trukket sammen i forhold til, at de passer sammen. Der er alt for stor afstand her mellem R og M. I min verden. Så. Men det er jo sådan, det blev. Så. Et stykke kort. Ugens udfordring. Tak fordi I kiggede med. Vi ses i næste uge. Til en ny udfordring. Håber jeg. Skal vi finde en ud? Tæt på hende.